Jeg skal lave en ismene, og den kommer her. Karoline Sand. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, smuk, dejlig. Så du er virkelig en god veninde. Man kan snakke med dig om alt. Hvis man er ked af det, kan man bare komme over til dig. Det er virkelig glad for. Andreas Søndervang. Hvad synes du om mit udseende? Du har noget ok hår. Ellers så er det ikke min type, vil jeg sige. Ellers så mere har jeg ikke at sige. Sådan kan man også sige. Martin Andersen. Mit udseende fra 1 til 10. Jeg er 6'er. Måske 7. 6-7, ja. Kiks eller kage. Det vil nok være ingenting. Ej, kage. Jeg tror det er kage. Som jeg ikke spiser ret meget af nogen af dem. Natalie Tegen. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, køn, og så er det helt vildt sjovt at være sammen med dig, fordi for eksempel når vi går rundt op i USK'en og på Østerskole, så går du og siger Kiras side i stedet for Kira. Det synes jeg er helt vildt sjovt, fordi at du ikke siger Kira, men Kiras side. Det er jo bare hyggeligt, og vi kan få en masse grin, eller vi griner rigtig meget af det, og griner sammen og sådan noget. Rigtig hyggeligt. Birk et eller andet jeg ikke kan udtale. Ja. Hvorfor har du liket din egen side på Facebook? Det har jeg lige netop, fordi at det har jeg ikke. Jeg har lige været inde og tjekke, og jeg har ikke liket min egen side. Sådan for dig. Selina Lutz. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, dejlig, smuk. Fantastisk. Du er alt. Mit udseende fra 1 til 10. 7, 8, tror jeg. Hvad synes du om mig? Nej, hvad synes okay, nu kluder jeg det her. Hvad synes du er det bedste ved dig selv? Mine øjne, mit hår og min røv. Savner du mig? Ja, skatter, jeg savner dig over alt. Og jeg så den her den anden dag, og det var rigtig hyggeligt at se dig. Rigtig hyggeligt at få en kort snak, inden du skulle med tur. Og så håber jeg på, at vi ses inden for de næste 14 dage. Ja. Simon Jespersen. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød. Køn. Rigtig sjov at snakke med, og vi hygger os, når vi er sammen. Det er rigtig hyggeligt at sidde og snakke med dig og sådan noget. Så går det jo mening. Den ene af mine 2 klasser. Mit udseende fra 1 til 10. Det er nok en 6-7. Samme fejl. Karoline Christensen. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er fantastisk. Jeg synes du er virkelig sød og virkelig dejlig og ja. Virkelig sød og dejlig og savner rigtig meget. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke er i afløsning mere ude i Jylland Louds. For hvis jeg havde været det, så kunne vi have set hinanden noget mere stadigvæk. Desværre. Men vi må altså lige finde en dag. Det synes jeg. Nana Søsø. S-Ø-V-S-Ø. Et eller andet. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, kød, dejlig, fantastisk, og vi skal snart finde en dag. Mit udseende fra 1 til 10. 8-9. Personlighed fra 1 til 10. 10. Jeg skal finde en dag, ja det skal vi. Cola versus Fanta. Nej, Cola hedder det. Kage versus is. JB versus 1D. JB. 100% J. JB.
Det er smart. Han er bare alt. Han er så dejlig. Computer versus mobiltelefon. Jeg kan ikke leve med min mobil. Jeg tror jeg er afhængig af dem. Chips versus slik. Kjole versus nederdel. Den var godt nok svær. Muligvis kjole. Jeg tror det er en blanding, fordi jeg går aldrig i kjole, og jeg går aldrig i nederdel. Jeg har en kjole. 2 kjoler. Sådan nogle rigtig fine kjoler. Og ingen nederdel, så jeg tror det må være kjoler. Går aldrig. Din bedste veninde med lokalskærm. Din bedste ven har ingen. Det bedste ved dem, det vil sige det bedste ved Malou, det er, at hun er sig selv, hun er sød, hun er dejlig, hun er speciel, hun er det, de andre ikke kan leve op til. Nej, det ved jeg ikke. Hun er bare sig selv, og vi har aldrig været uvenner, vi er bare helt gode venner. Det bedste ved dig selv, der har jeg sagt, hvordan skal din drømmefyr se ud? Brunt hår, grønne øjne, og så skal han må gerne gå i hængerøvsbukser og træne, have sixpack, og have nogle store overarm. Skal han bare være lækker, og så skal hans personlighed leve op til hans ydre, ellers så det er så lidt no-go. Hvor gammel må din kæreste højst være, og hvor gammel må din kæreste mindst være? Han må højst være 17-18, og må mindst være 5. Maria Mobral. Min prinsesse. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, dejlig, køn, smuk. Virkelig fantastisk pige, og jeg er så glad for at jeg mødte dig. Dit eget udseende fra 1 til 10. 8, tror jeg. Ja. Mit udseende fra 1 til 10. 9. 9, næsten 10. 9,999. Hvad kan du bedst lide ved dig selv? Den har jeg svaret på. Hvem er din bedste veninde? Den har jeg svaret på. Hvem er din bedste ven? Den har jeg også svaret på. Har du noget kørende med nogen? Nej, noget kørende med en? Ja, det har jeg. Det tror jeg. Ej, det ved jeg ikke om jeg har. Jeg tror jeg har. Lidt, måske. Hvem kan du ikke leve uden? Min mobil, hvis det er ting, tøj, make-up. Mit tøj og mit make-up kan jeg heller ikke leve uden. Så kan jeg ikke leve uden min mor og min kusine og min moster. Ja. Katrine Pedersen. Kan du lide Nutella? Ja. Hvornår laver du en Ask Me? Det gør jeg nu. Men jeg tror lige, du skal stå hvorfor. Ja, det tror jeg skal. Og det gør jeg, fordi jeg keder mig. Hvornår var du sidst på WC? Det var jeg omkring klokken 11:30, tror jeg. Ja, det må det være, fordi der gik mig med Malou ovenpå for at tage trøje på. Ja. Omkring imellem 11 og 12, tror jeg måske. Ja, sådan noget lignende. Kan du lide is? Jeg elsker is. Lukas Benjamin Munk Pedersen. Mit udseende fra 1 til 10. 7-8. Hvis du havde været højere, så havde dit udseende også været
Sådan lagt højere over, hvis man forstår. Nikolaj Birkmann, hvad synes du om? Jeg synes om Nikolaj Birkmann, hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød og køn og så videre. Jeg synes at du virker ret sød, og jeg vil virkelig gerne lære dig bedre at kende. Det håber jeg også, jeg kommer til. Så er jeg der næsten 4 gange om ugen i ungdomsskolen. Tror jeg. Daniel Finger. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød. Jeg har mødt dig en gang, så kender dig ikke så godt. Mit udseende fra 1 til 10. 6-7. Mathias Jacobsen. Mor versus Nikolaj Hjortshøj Pedersen. Det må nok være... Det ved jeg sgu da ikke. Mor. I don't know. Nikolaj Hjortshøj Pedersen. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, køn og rigtig. Hvad hedder det? Ja. Jeg vil gerne lære dig bedre at kende. Så er du Katarinas ekskæreste, så jeg kender hende derfra. Så ja. Du er derfra. Min personlighed fra 1 til 10. 8, 9. Mit udseende fra 1 til 10. 6, 7. Mikkel Sørensen. Udseende fra 1 til 10. 4. Kia Havnstrup. Har du lavet den? Kia Havnstrup igen. Mit udseende fra 1 til 10. 7-8. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er sød, køn, smuk, dejlig, en god veninde. Kan snakke med dig om alting. Så er det sjovt, når vi er sammen, der er mig og min kusine. Hvor sød er jeg fra 1 til 10? 10. Kan det lide ost? Ja, men så skal det være sådan noget mozzarella-ost eller sådan noget. Hvilken skostørrelse bruger du? Jeg bruger 40, 41. Blondine eller brunette? Brunette til en dreng. Og så vil jeg ønske, at jeg var lysere i huden, så det var blondine til mig, men det er desværre også brunette til mig. Hund eller kat? Ingen af delene, for katten miaver. Eller, ja. Katten miaver, og hunden gør. Så det er faktisk, de er lige irriterende. Kan du lige køre? Nej, kun til at æde. Hvad er din største frygt? Min største frygt, det er... Min største frygt, det er at vågne op. Og så ingen mobil her. Og så ingen mobil her, eller make-up eller tøj. Det er min største frygt. Mobil, tøj og make-up. Hvis jeg mister de 3 ting, det er min største frygt. Hvornår laver du den? Lige nu? Og det var Mikkel Sørensen, der skriver, hvornår laver du den? Og Daniel Finger skriver, har du lavet den? Ja, jeg er i gang med den nu. Så, ja. Det var det. Det anden gang jeg laver den. Nej, tredje gang, ja. Fordi først havde der ikke været mikrofon til, anden gang var den for lang, så kunne den ikke uploades til Facebook. Og nu er det tredje gang, så den ligger jeg så over i YouTube og så i Facebook.
Øh,